Så er vi på vej til Møn, til Session. Ja, vi skal til Session, det er fedt. 3 kastekonkurrencer. Hvem kaster længst med en klasse 10? Og det er altså 10 af linen, som vi skal høre ud over marken. Hvad er din taktiske overvejelse, Rune? Min taktiske overvejelse, det er, at jeg skal fiske. Og jeg skal fiske meget. Det må være medicinen, der skal til. Jo mere min flue er i vandet, jo større er chancen for, at jeg fanger vinderfisken. Klart. Nu ved jeg ikke, om der overhovedet er en vinderfisk. Jeg har hørt noget om, der var en største havre og en største gede. Jeg tror, jeg går efter største havre. Jeg kan kun lige fange det sorte. Hvordan fanger man den største havre? Jamen, mod så kompetente mennesker, der er med. Det er fandme branca. Altså, nummer 1, det er selvfølgelig, at man er bevidst om, at man er kaster og fisker med venstre hånd. Det må være det væsentligste. Kastet er en del af os. Det er rytme. Det er en meditativ bevægelse, man laver. Og der gør, at når man står og går og fisker lange stræk af, så kan man næsten gå i trance. Og så med et, så bliver det afbrudt af en blank havre, der tager fluen, og så vågner man til en virkelig drøm. Dejligt tyk sang for Møn. Morten Jensen. Jeg har ikke så meget at sige. Sådan er det. Jeg kan ikke krukke fisken. Ja tak! Hvad garanterer du for? Spindfisk. Jeg er ked af at måtte sige det. Jeg garanterer for spindfisk. Jeg er ikke meget for at sige det.